så er det tid til et nyt spil. Emma vågner op som varulv og kigger på et af kortene i midten, da hun er den eneste varulv. Louise vågner op som troublemaker og bytter rundt på Jonas og Thomas' kort, der begge er villagers. Og så må I gerne vågne op. Jeg kunne i hvert fald mærke, at mit kort det lå ikke helt, hvor jeg synes, jeg havde lagt det. Da jeg skulle mærke det. Ja. Har du flyttet rundt på det i løbet af natten? Jeg har sovet hele natten. Fordi? Fordi jeg er villager. Nå, igen. Igen. Ja. Det er du tit. Igen. Eller villagers. Vi er godt klar over, at hun kan være to villager, men er der nogen andre, der melder sig på banen som villager? Ja, også. Det var for at se, om der var nogen af jer, der snød. Så du er også villager? Jeg er også villager. Ja. Hvad er du, Louise? Ja, ja. Vi kigge noget til? Ja, nej, det er fordi, jeg lige skal lægge en strategi her. Det er fordi, at jeg er troublemaker. Og spørgsmålet er nu, om de begge to var villager. For jeg har byttet rundt på deres kort. Mm-hmm. Så nu tænker jeg, at der er en, der skal stå frem og sige, hvis man er varulv. Ja. Du var meget hurtig. Nej. Altså, ja. Jeg vil sige, fordi det jeg var dumt af mig. Undskyld, hvad sagde du? Ja, jeg er jo robber, og jeg tog robber. No. Jeg tog Thomas' kort. Ja. Så den ene, der har været en robber, der så er blevet byttet. Nej, du var troublemaker. Mm. Ja, så du har byttet rundt efter mig. Ja, til allersidst. Så dit kort er kommet derover. Ja. Mm-hmm. Mm. Så du blev robber, hvis du tager os af. Og hvis du var varulv, ja. Så er det Thomas. Jeg var altså villager. Ja. Jeg var også villager. Men du tog Thomas' kort, siger du? Ja, jeg tog Thomas'. Så hvis Thomas han lyver, så er det dig, der er varulv. Lyver. Men så kan Thomas jo også sagtens sige, hvis han faktisk var varulv til at starte med, for det er han ikke længere så. Var du varulv? Nej, jeg er villager. Var villager fra starten. Så har jeg villageren. Og så har du... Nej, så ligger robberen her. Ja, så er robberen så... kommet herover, og så er han villager igen. Men der... Er der nogen, der får noget ud af at lyve lige nu? Ret kedeligt spil, eller hvad? Ja. Så ellers skulle det være dig, der var varulv. Ja. Mest suspekt indtil videre, synes jeg. Jeg hørte ikke noget. Jeg var så stille, og jeg tog ligesom mine arme op på forhånd, så jeg var klar. Mm. Så stod de her, og det må robberen jo have lagt mærke til. Altså, da jeg var vågen og stjal Thomas' kort, så jeg ikke de der arme, vil jeg lige sige. Så du har ikke gjort det på forhånd? Altså, så... Ej, det kan også være, at du har lukket dine øjne ret hurtigt, fordi du blev opdaget sidste gang, du var varulv. Men ellers er der ikke nogen varulv, jo. Altså, Louise er den eneste mulighed for at være det. Nej, det er ikke rigtigt, vel? Hvorfor? Fordi I kunne lyve, ja, ligesom vel, som jeg kunne lyve. I princippet kunne alle lyve. Nå, det er fordi, mit kort ikke er blevet byttet rundt. Sit kort er ikke blevet byttet rundt. Men vi ved jo heller ikke, om andres kort er byttet rundt. Nej, men vi tror, du har lige fortalt os, og vi har forstået, så skal vi være meget forudseende og have tænkt, Louise er ikke troublemaker fra starten. Mm. Men så ville vi vide, at du var varulv sammen med os. Og det, så skulle, hvis vi to både var varulv, begge to var varulv, så ville jeg kunne have regnet det ud fra det, du sagde, og så have bildt dem ind. Det har jeg ikke gjort. Det er helt andet. Nej. En helt anden ting kunne være, der kan være to varulve, som spiller sammen. Men de skal jo prøve at pege på... Ja, ikke hinanden. Nej. Et minut tilbage. Ja. Nu er der et minut. Jeg tror på, at der ikke er nogen. Fordi hvis de taler sandt, så ligger villageren ved mig, robberen hos dig. Nej, men robberne ligger der. Ja, fordi jeg har byttet, ikke? Og så har vi to villager her. Det forstår jeg godt. Hvad hvis de nu to, begge to var varulv fra start, så har du taget det ene varulvkort. Kun 30 sekunder tilbage. Jeg så jo, at han var villager, jeg tog det. Nå, så du ved, det er villager. Ja. Så den ene ved så jeg. Så tænker jeg, at det er løs. Jeg begynder at tro på Louise nu, fordi hun sagde det for hurtigt til
Hvis hun havde været varulv, skulle hun have ventet. Det var for risikabelt. Du vidste ikke, at der var nogen, om der var nogen, der havde kigget på kortene, før du begyndte os. Jeg havde lige glemt, at du måtte kigge på kortet som jobber. Ja. Okay, okay, så hvis han var... Jeg tror ikke, der er nogen varulv. Vi skyder med løs krudt? Ja. Okay. Skal jeg bare gulere på bordet? Okay, godt. Tiden er gået. Alle sammen. 3, 2, 1, skyd! Yes! Så er du husket. Jeg synes ikke, det her spil var godt. Jeg synes, det var åndssvagt. Det sletter du lige, Emil. Vi tager lige revanche. Det er normalt, ja. Åh, I var for lette! Åh, mand! Lille Inger, I bare sådan nogen. Hvor mange gange er du blevet taget i? Eller? Ja, efterhånden.